Check on 5 on table 53. 4 macro, 1 oblique, followed by 3 oblique. 1 Mexican, 1 crochet. Finish half a shoulder, half a monkey. Yeah. Jeg hedder Christian Baumann, og vi sidder i en restaurant, 108. Den 27. juli 2016, der slog dørene op for 108, hvor jeg har mine investorer bagved, som er René Redzepi, og holdet bag Noma, som er der til at støtte os. 108 er en à la carte restaurant, hvor du som gæst vælger din helt egen aften. Så har vi et lille sted, som hedder Hjørnet, hvor vi serverer kaffe og wienerbrød om morgenen, og der er der lidt frokost, en dagens ret. Og så bliver det til sådan en vinbar om aftenen, hvor man kan få snacks og vin derinde. Vores køkken det består af en masse forskellige søjler. Vi har gården, som vi topper plukker friske krydderurter og blomster, eller hvad det nu er. Så har vi vores spisekammer der, hvor vi har plukket alle de vilde ting. Så har vi fermentering. De 3 grundsøjler kan man næsten finde i alle vores retter, hvis man ligesom ved, hvad det er, man kigger efter. Jeg var med Noma i Japan. Da vi kom tilbage derfra, gik jeg fuld tid på at arbejde på det her projekt. Og i den sammenhæng, der fandt vi ud af, at det nok var bedst, hvis jeg ligesom delte køkken med Noma i den forstand, at de har jo den her fermenteringsbunker. Og på den måde, så er der ligesom også en bro mellem 108 og Noma. My name is Alex Viller. I am the chef de partie here at Restaurant 108. So this is the fermented beef garum. So it's a glaze that we make with fermented beef that we get from the fermentation lab at Noma, and we sweeten it with a elderflower kombucha, and then we reduce it. So it's sweet and savory. This is the kelp and aronia. So it's also a Danish with a different sauce. So it goes back in for 5 minutes, and I take it out and I dip it in here. So this is a glaze that we make with aronia juice, and then we reduce it with kelp. It's sweet, but it's umami as well. And then we bake it again, so it becomes very thin. Hello, Alex. Hello, Ricardo. Alex. How are you, man? Good, how are you? You right? Ricardo, han er vores head sommelier og bidrager med enormt meget til 108. Ikke kun på vinsiden, men også på gæstesiden. Morning, guys. Good morning, Ivan. Good morning. How are you? Is there anybody here? No? Nobody? Fantastic. Alex, top. Mine dage har startet med, at jeg ligesom stod op, og så har jeg kørt op på gården. Nu er vi på vej op til Humlebæk, til Årstiderne. De har en lille gård, og tanken med det her sted, det er jo, at vi har 1 hektar spredt ud over Coop, hvor der er 195 forskellige afgrøder. Og det skal ligesom være et samarbejde mellem os og Årstiderne omkring at have fremtidens planter. Hej. Vi er ligesom testkaninen. Når vi finder spændende ting her, så kan vi bruge det på 108 og bruge den viden til at putte de forskellige grøntsager eller krydderurter i Årstidernes kasser, så det kommer ud til den almindelige dansker. Vi har et nyt hold dernede, og så har vi et nyt hold derovre. Den her, at det er altså krydder, det passer rigtig godt til, da vi putter det oven på det her karamelliserede mælkeskind jo. Så lige til en dag. Det giver bare sådan lidt mere en sindsro at komme herop, og det at kunne starte dagen sådan her, det er helt fantastisk. Det giver mig rigtig meget. Jeg får også lov til at afstresse lidt, vil jeg sige. Så er det jo også bare her, at de nye idéer, de fødes. Vi er jo også en nordisk restaurant, jo. Og de år, jeg har været der på Noma, så hjælper det jo mig også rigtig meget til ligesom at kreativt at kunne komme ud. Nogle af de samme ting, som Noma også gør, som at være ude og plukke alle vilde urter. Og for mig har det været en af de ting, som har givet os enormt meget kreativt. Vi ses! Når jeg kommer ind til restauranten, jamen, så er køkkenet i gang. Så gør man bare enormt glad at træde ind ad døren og bare se, at det er i fuld sving, at det bare kører. Morning. How are you? So, violet flowers? I was thinking we could use it for the blue bag. Okay? Ja. Vores testkøkken, det er heroppe, hvor vi får lov til at eksperimentere lidt. Det er styret heroppe af Heime. Hej. Det er ligesom vores servicekøkken, og det er sat op sådan, så vi har de her 4 partier,
Vores bagerpartier, det er herude, hvor vi laver brød og vores wienerbrød. Hey. My name is Ricardo. I'm in charge of the beverage program for 108. We follow wines that make sense. So native variety that come from a particular gifted soil, vinified by artisans. So we don't want to work with factories, but we prefer to work with people. Oh, Mr. Rosford. Shall we go? Yes. Let's do it. Sune Rosford is one of our great friends and wine supplier. Every year we ship some wine directly from France through a boat to Copenhagen. We're gonna go and get some wine, and we're gonna bring it back to 108, straight from the boat. Ça va? Bonjour, bonjour. Surprise here on the side. Oh, beautiful. They use this ship for bringing us the wine. Chef? A ship like this has no motor. It's basically about make the wines feel good. My good friend, Olivier Cousin, he had asked me if I was not into bringing some wine to come with a ship, and I said, of course, that would be fantastic. Since then, we do it every year. Magnifica. Sorry. Wasn't too bad. It was amazing. We put it in the wine cellar, no? Hola. Magnifico. Glaze basic. Is it good? Captain approves. Kombucha, den har vi skrevet oxtails, 10 kilo oxtails. Og hyldeblomstparfait, 5 kilo. Vi pusher hele vejen til, så vi kan blive klar til, at vi alle sammen kan sætte os ned og spise personalemad sammen. We're starting at 5 o'clock with 2 tables. It's 2 two-tops. Jakob Møller er vores restaurantchef, og da vi ligesom begyndte at arbejde på at sige, jamen hvem er det, der skal være ansigtet på front of house-siden, der var det meget klart for mig, at der var kun én, og det var simpelthen Jakob. 5:15, 1 two-top arriving. 5:30, it's 3 two-tops. So today we just finished a new dessert, pineapple wheat parfait with pansy flowers, these purple flowers that we also get from the farm. Don't say it's a new dessert. We just wanted to give you something a little bit extra, and then let's see what their reaction is. Let's hope we get some more walk-ins tonight, right? Otherwise, it's going to be a slow night. 107 guests. Slow. Let's have a good toast. Yeah! Vi kan have op til 192 gæster på en aften. Vi vil gerne have, at man føler, når man sidder her som gæst, at det ligesom er en meget afslappet atmosfære. Det er okay, hvis man falder i snak med bordet ved siden af, og har lyst til at smage hinandens mad. Det oplever vi også, at der er nogen, der ligesom gør. 6 on table 94, Mega PD. It is 2 salad, 2 mackerel, 2 bleak, followed by 2 lamb, 2 courgette, followed by 2 belly, 2 milkskin. Jeg elsker at play service. Jeg elsker, at vi er travlt, og det hele flyver, og det summer hen i restauranten. Det er det allerfedeste i hele verden. En af mine yndlingsretter, det er helt klart romaine-salaten. Vi skal have bladene op, og så skærer vi stokken ud af hver enkelt blad. Og så tager vi resten af bladet, og så morter vi der og laver en paste. I den paste, der kommer vi også lidt stikkelsbær, persille og lidt persilleolie i, og så også lidt fermenterede solsikkerner. Og så laver vi den her paste, som vi så marinerer salatstokkene i. Og ovenpå det, der har vi lagret pikvarsrogn. Og så ovenpå, så lægger vi de her blade fra morgenfrueblomsten. Det tager lidt lang tid at lægge dem på, men vi føler, det er det værd. Nogle gange så kan man bare se sig sådan helt sort på, at den er teknisk spændende. Det skal det også være, men jeg synes lige så meget, at selvfølgelig er det bare altid for mig smagen, der kommer ind i højsædet. Der er individuelle retter. Ellers så kan man også tage sig en af vores deleretter. En, som er baseret på kød, og så en, der er baseret på fisk, og så en grøntsagsdeleret.
En af vores delretter er en baseret lammebog, som er placeret i lidt fermenteret honning og lidt lammesky. Vi serverer det sammen med røget smør, hildebærkapers. Og på tallerkenen har vi rucola sauce med grillet løg og diverse forskellige krydderurter, som vi får fra kroge. Det er mange mennesker, som skal arbejde sammen. Men de dage, hvor det går op i en højere enhed, og det tingene bare flyver, og man nærmest ikke skal snakke med hinanden, så det er det mest fantastiske i hele verden. Yes, på 2. 2 mackerel, 1 courgette, finish half a shoulder. At være center of attention, det er jo vildt. Det for mig føles det lidt som at være en drøm. Der er enormt meget pres på for alle tider. Ikke kun fysisk, men også meget mentalt pres. Det skal jeg være ærlig at sige. Det går meget godt indtil videre. Og det, som jeg ikke ved, jamen det finder jeg vel ud af.